På en herlig mandag, den 21. maj 2018, blev der på urbanen kørt BJ Mindeløb for henholdsvis 85 cc-kører og 500 cc-kører. Det er en årligt tilbagevendende begivenhed her på urbanen, og det er faktisk andet år, vi er på besøg på denne dag. Det var et ubeskriveligt dejligt vejr, og det var sådan en dag, hvor det var rigtig skønt at komme ud på heden og besøge Vivi og Lars. Og det er jo som altid en herlig oplevelse at komme på urbanen. Om formiddagen blev der kørt 85 cc-afdelingen, og om eftermiddagen blev der kørt 500 cc-afdelingen. Og der ses her de to fantastiske bitvægkører, nemlig til venstre Mathias Pollestad fra Norge og til højre Mikkel Andersen fra Danmark. Og så viser vi lige et par hit. Jeg skal gøre opmærksom på, at det her det er altså kun en ganske kort forfilm. Der kommer naturligvis en fuld reportage for begge løb, men jeg beder jer, give tid, venner, for det er det eneste, vi ikke har masser af, nemlig tid. Men vi forsøger. I den her uge, vi er på vej ind i, der skal vi ud og filme fire forskellige steder, så der kommer snart nogle flere film til samlingen. Men her er det Mathias Pollestad, der har erobret førstepladsen, og ham og hans familie, de kommer helt op fra Stavanger-området. Og der har vi jo nogle gamle kendinge, der også kører speedway hernede i Danmark, nemlig Lasse Frederiksen og Glenn Møj. Og det er jo ret fantastisk at tænke på, at de der norske familier, de har fundet vej herned til Danmark. Og her ses så til højre Mikkel Andersen, og så ses familien Pollestad, fruen, og så de to børn til venstre. Og så viser vi lige her hit nummer 16. Det er også sådan en... ja. Af dem der, hvor man tænker tilbage på med glæde, det er Mikkel Andersen. Og jeg må sige, at Mikkel Andersen og nogle af de andre meget, meget små, der kører 85 cc, dem har jeg utrolig stor respekt for. For de er jo ikke ret store, men ikke desto mindre, så har de nogle fabelagtige køreegenskaber, til trods for deres lidenhed. Og der er ingen tvivl om, at det er jo nogle små, smidige nogen, og det er nok således, at de har altså en smidighed indbygget i kroppen, som jeg tror kommer dem til gode under kørslen på den her voldsomme og meget hissige 85 cc speedway-maskine. Men det var her en sikker hilsejr til Mikkel Andersen. Og ja, så skete der altså noget, imens jeg stod op på urbanen. Jeg tænkte, gav jeg vide, om det er Putin og hans venner, der er på vej. Prøv lige at se, som det råder i undergrunden. Jeg tænkte, mamma mia dog, hvad foregår der? Men ved I, hvad jeg tror, det er? Jeg tror simpelthen bare, det er en muldvarp. Men jeg fik lov til at få den et par gange. Prøv lige at se. Prøv at se, som den råder. Er det ikke fantastisk? Men jeg tænkte, ej, hvad kommer der op af det der hul? Det kan man jo aldrig vide, men jeg tror, det er en muldvarp. Men tænk så, hvis det nu var en russer, så tror jeg nok, jeg vil skynde mig at løbe alt, hvad jeg kunne. Ja, nå, det var sidespring. Så hopper vi til heat nummer 4, men der er det ikke længere 85 cc, det handler om. Nej, der er det 500 cc. Og ja, hvad sker der så lige her? Jo, der sker det, at det støver. Noget så fantastisk. Men vi stod faktisk et godt sted, og så har vi fået vores kamera pakket ind. Så alt det der støv, jamen det betyder ikke det fjernelse. Jo, det gør det. Men vi har fået pakket kameraet ind i plastik og strømpebukser, og jeg ved ikke hvad. Ja, I hørte rigtigt, i strømpebukser. Damestrømpebukser. Jo tak, men det er nødvendigt, fordi de er smidige, og de har elastik, så det er fantastisk, og det er slet ikke nogen dum idé. Men det bliver Tim Sørensen, der får lov til at vinde det her heat nummer 4. Og så kommer der altså et heat her. Den er jeg faktisk ked af at vise. For det er heat nummer 5, og der sker der altså noget rigtig tragisk for Mark Beyer. Den kommer lige om et øjeblik, og jeg skal advare, det ser altså rigtig voldsomt og hissig ud. Nu skal vi lige have Tim Sørensen i mål her. Og så kommer... om et øjeblik her. Der kommer heat nummer 5. Og se, hvad der så sker på Mark Beyer. Den går lige på baghjulet. Og helt over og stejler. Og det er altså noget, der gør nas. Jeg er ikke sikker på andet, end jeg tror, at Mark Beyer han slog sig. I alt fald så kørte han ikke mere. Og jeg synes, det er rigtig, rigtig synd. For han er sådan en sympatisk speedway-kører. Men desværre er det jo den slags ting, der sker. Så viser vi lige heat nummer 9. Og det er Jonas Seifert, der i øjeblikket der ligger
Kenneth Jürgensen på førstepladsen, og jeg kunne sådan ønske mig, at Kenneth Jürgensen han fik lov til at beholde den der førsteplads. Fordi det fortjener han ærlig og reddet. Han er en rigtig ung og sympatisk speedwaykører, som jeg har et fantastisk godt forhold til. Vi snakker altid hyggeligt sammen, når vi mødes, men se så lige der. Bare prøv så lige at se listige Jonas Seifert, hvad han gør. Bare prøv lige at se der. Så laver han simpelthen sådan en tsunami over Herning. Lige for næsen af Kenneth Jürgensen. Jonas, at du kan nævne det. Du kunne da godt give den der unge speedway-kollega lov til at vinde. Bare, hvordan kan du dog nævne det, Jonas? Nå, det er jo den slags ting, der sker. Men det blev altså en sikker hitsejr til Jonas Seifert. Det var, hvad vi havde lyst og tid til at vise her i denne lille forfilm. Og så skulle alle de mange dejlige mennesker jo hjem, og der var lige her et par klip, som vi viser, hvor de er på vej til at pakke deres biler og prøve så at sige, den lille Rasmus Funk Larsen, jeg garanterer jer for, han drømmer kæmpe store drømme på den der 500cc-maskine. Han kører kun i øjeblikket 85cc, men det var ikke længe før, så kommer han drønende afsted på en 500cc, det er jeg sikker på. Kære venner, tak fordi I er så søde at kigge på vores film, og se så, alle vores dejlige gule og blomstrende mælkebøtter, de er ved at gå i frø, og så se alle de fantastiske dejlige faldskærme, der kommer, og alle de nye dejlige mælkebøtter, der kommer næste år. Er det ikke fantastisk? Kan I have det godt på gensyn, og vi ses på et eller andet tidspunkt derude, hvor slakkerne de flyver. Tak, fordi du kigger med. Hej!